Goddag alle sammen. Hey. Ja, vi sidder igen i en bil, eller? Ja, det sker tit. Ja, det starter altid bil. Men det er fordi vi er på vej til et lidt anderledes sted, end vi plejer at være på vej til, når vi laver en vlog. Og det er nemlig Kastrup Lufthavn. Og ja, hvad skal vi lave der, Julie? Vi skal til VM! Vi skal til VM! Italien! Hey, Italien, Rimini! Så ja, vi skal... Klokken er... Hvad er den? 14.54. Og vi flyver 17.25. Så ja. Hvordan blev vi kørt ind i min taske? Ja, det ved jeg ikke. Hun skulle også tjekkes. Det er den der kortfamilie. Jeg tror, den der kortfamilie, de er bare ude problemer. Til Italien. Og ja, vi er her nu, og livet er skønt. Det er det er mørkt, og vi skal finde ud til denne her togstation, hvor vi skal tage sådan en rigtig hurtig tog. Hurtig. Vi står lidt og diskuterer, hvad vi skal gøre, men vi er blevet enige om, at vi skal nok ikke prøve at vilde os ud på offentlig transport og så videre. Vi tager bare en taxa, fordi sidste gang gik det jo glimrende. Som vi nok alle sammen husker. Ja, nej. Taxaen er altid løsning på alting, okay? Så ja, det er det, vi gør nu, og så skal vi hen til vores hotel. Hvordan er det, man siger det, Svir? Okay. Au protogi marconi volovina. Jeg er træt af at klippe en video af mig. Hun er snart færdig, tror jeg. Jeg har brugt hele dagen på det. Og i går. Ja, men der er lige snillet, fordi det var ikke godt nok. Hej og velkommen til min room tour 2005. Jeg vil gerne vise jer rundt i min bolig. Så dernede, der har jeg mine tjenere, fordi at jeg har brug for tjenere. Og så små børn. Og små børn, det er børnearbejde. Herovre, der har vi spisesal. Så her jeg har også en bar, fordi jeg laver KP meget. Fuck, det er nice, der er bar. Så det her, det er min bar, og det er min tv. Og så er det her, det er, hvor jeg sidder og spiser.
der har jeg også plads til mine venner, fordi jeg har så mange venner, at det er helt vildt. Så jeg bliver nødt til at have plads til dem alle sammen. Og hvis vi går herud og kigger, så kan vi så se alle mine biler. Fordi at jeg har brug for mere end én bil. Så der står alle de biler, og jeg har sådan en bus, hvis jeg og fine detaljer. Ja, men det er det. Jeg går meget op i nipsting. Men altså, tak fordi I så med, og husk at like, om I kommenterer, og sidst i vores næste video. Hej hej!